Mit Bedeutung von der Bude am Rade. Ja, ja. Eller nærmere betegnet ude i Genner. Ude på landet. Jeg kom til at tænke på en ting. På de her kanter, der kan man da ikke fugle sig. Klarer man ikke det? Kan man ikke det? Hvad fanden laver jeg sådan en grøn tumor, altså? Lorteøl! Ja, lige præcis. Lorteøl. Hva? Ja, jeg drak fugle sig i forgårs. Det er pisse godt. Nå, vi skal videre.